Til alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal mig og min far lave flæskesteg. Hej. Så lad os bare komme i gang. Så, den er lige der. Den er så ikke lige lavet endnu. Men altså. Og nu skal vi have salt i imellem sværene. Vi bruger det her. Og så går vi bare i gang. Og det er vigtigt, at man får salt helt ind mellem sværene her. Til når den skal steges. Jeg har lidt svært med lov for. Fordi det gør, at den trækker en masse sådan noget væske ud, og det der, hvor sværene de bliver sprøde. Så det gør vi bare lige. Ja. Nu er vi halvvejs med at putte salt i. Som I kan se. Og der er masser af salt. Ja, det er der. Så tager vi vores flæskesteg, og så skal den over i vores airfryer. Sådan en der. Ja, og så skal vi lige have den vendt på hovedet her. Og så skal vi faktisk hælde vand i, indtil sværene er dækket. Så det gør vi lige. Og der skal nok faktisk en del vand i. Så jeg vender bare lidt tilbage, når vi har gjort det. Så skal vi have den ind i airfryeren. Trykker vi start. Så er den klar. Og så trykker vi Start. Så kører den. Og så vender vi tilbage. Skal vi til at have den ud igen? Hvor flæskestegen. Ja, det var den der. Håber jeg da. Så skal den lige stå. Og køle af. Prøv lidt. Ja, det er godt. Så står den lige og køler lidt af. Til at skære den ud. Man kan lige høre de sprøde svær. Og vent lige. Skærer vi lige her. Skal vi lige se den? Den ser god ud. Ja. Ja, det skal vi lige ud. Så næste gang, den ender med at slutte. Så det var egentlig alt for den her video, og husk at like og subscribe. Og så var det egentlig derfor den her gang. Tak fordi I så meget. Hej hej.